Altså, jeg sad jo tit og ventede på, at mine kammerater fik fri fra skole, så vi kunne mødes. Men vi vidste aldrig, hvad vi skulle lave, så vi begyndte at hænge op af, altså, hen ved centret. Og begyndte at snakke med alle mulige mennesker, bare for at have nogen at snakke med. Når det begyndte at regne og sådan noget, så prøvede vi sådan at smule os ind i klubben igen, fordi vi gad ikke at være udenfor, og vi følte også sådan, at vi socialt ikke var sammen med de andre i kvarteret. Vi følte sådan, at vi var alene, og der er ikke nogen, der gad at kendes ved os, og vi var for slemme til normale mennesker. Så begyndte de ældre, som vi kalder dem, som I kalder bandeledere, de begyndte at opsøge os og begyndte at tage os med til fester og gik ud og købte tøj sammen med os og sådan noget. Og begyndte at give os lommepenge og sagde, her, I skal ikke gå rundt og lige en junkie, og her, gå over og købe noget tøj og gå over og købe noget sodavand og sådan noget, hygge jer. Og vi fik bare den idé om, at der er nogen, der godt gad os. Og det var ikke bare normale unge mennesker som os selv, det var ældre voksne, som havde opgivet os i folkeskole og i fritidsklubben, der lige pludselig stod foran os og ville gerne lave alle mulige ting med os. Så vi begyndte jo lige pludselig at få en ny respekt for dem her, fordi den respekt havde vi jo heller ikke derhjemme, hvor vores forældre ikke gad at lave noget med os og sådan noget. Så de her ældre, de begyndte at hænge rundt med os og tage os med til diskoteker som 14-15-årige og sådan noget. Det gjorde, at vi fik en respekt for dem, der gjorde, at vi var villige til at gøre alt muligt for dem. For at beholde den relation, vi havde fået med dem, for ikke at miste dem også. Så det her med ligesom at føle sig udstødt på en eller anden måde, af samfundet, af skolen, af fritidsklubben, af hjemmet. Så I fandt ligesom et andet fællesskab at være i. Og jeg er bare sådan nysgerrig, kunne det have været et hvert andet fællesskab? Altså, gav banderne jer noget, som, eller dig noget, som du ikke kunne få andre steder? De gav mig beskyttelse, og de gav mig et socialt liv, og de gav mig tillid til ældre mennesker, der var ældre end mig. De viste mig en kærlighed, som jeg ikke havde mærket før. De var virkelig, virkelig kærlige på den der skumle måde, når jeg tænker over det nu. Altså, de var villige til at gå rigtig langt for at få dig til at elske dem lige så højt. Og når du har fået den der dosis hver dag af kærlighed for de her ældre, og de lige pludselig bare kortede dig af, jamen så ville du jo gøre noget for at få den her ældres opmærksomhed igen, fordi du kunne ikke få nok af den kærlighed, du fik af ham, som du ikke fik andre steder. Og det gjorde så, at de her ældre, de begyndte jo at manipulere med dig, så hvis du ville have noget anerkendelse og noget opmærksomhed af ham, så skulle du også gøre noget for ham.